Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Daniel Christensen, velkommen til klubben. Hvordan er det at være ny AGF-spiller? Det er dejligt. Det har jeg glædet mig til. Ser frem til at starte her i AGF. Hvad er baggrunden for, at det blev AGF, du valgte? Jamen altså, jeg har haft en rigtig god samtale med Morten, og han fremlagde et rigtig spændende projekt, og jeg kan også selv se, at det er et rigtig spændende projekt, der er sat i søen hernede. Det nye AGF, det glæder jeg mig til at være en del af, og ser rigtig meget frem til. Nu går det jo fra en tilværelse, hvor du var fastmand i Superligaen, nu skal du til at spille første division. Hvordan har du det med det? Jamen, det har jeg det ganske fint med. Altså, der er ikke noget der. Det handler først og fremmest om at få AGF tilbage i Superligaen så hurtigt som muligt. Og det sker forhåbentlig allerede efter den her sæson, og det glæder jeg mig bare til at kunne hjælpe med. Og så lige til sidst, hvad kan fansene forvente dig som spiller? Jamen, de kan forvente i hvert fald en hård fight og nogle gode afleveringer og nogle skarpe indlæg.